Vi havde en stor fest med 15 kunder. Alle udsøgte mænd. Jeg vågnede bare på sengen og tænkte, hvorfor fanden stinker her kebab? Jeg får det helt vildt dårligt af lugten af kebab. Så holdt jeg mig for næsen, så opdagede jeg, at det var min hånd, der stank af kebab. Min hånd var faktisk en kebab. At de havde brændt mig med en cigaret. Anal, det er det sværeste. Men der er stor efterspørgsel efter det, så ja, hvad skal man gøre? Wojciech har trænet mig. Hvis du holder hos mig, så holder du hos alle. Hvis det gør ondt, så bare tænk på noget andet. En stor forretning. Fuld af parfumer. Jeg vælger en fransk en. Jeg kan ikke huske, hvordan det franske sprog lyder. Hvordan fanden lyder det franske sprog? Så lukkede jeg øjnene, og så mærkede jeg smerten for bagefter, når jeg rejser mig op. Jeg åbner en dør, og endnu en dør, og endnu en dør, indtil jeg åbner døren herhjem. Hvad fanden skal jeg bruge alle de penge til? De er ikke engang Disneyland her, for fanden. Altså, vi kunne tage det hen om søndagen. Jeg er pisse træt af at være hjemme hele dagen. Så lægger jeg mig til at sove på maven. Jeg drømmer om ingenting.